Hej, jeg hedder Ruben Kidde, og jeg stiller op for Radikale Venstre til kommunalvalget på Frederiksberg. Se, det her, det er faktisk grænsen mellem København og Frederiksberg. Forestil dig, at vi ikke havde en betonmotorvej i 3. sals højde, men i stedet for kunne se himlen hernede fra og kunne se en fri å, der bevægede sig i et grønt landskab. Det her er Bispeengbuen. Uden sammenligning det grimmeste sted, den grimmeste vej i København og på Frederiksberg. Min vision for Frederiksberg og København er, at kommunerne i fællesskab finder en løsning for, hvordan vi kan grave Bispeengbuen ned, og i stedet for anlægge et grønt og rekreativt område på overfladen. Et sted, hvor vi kan fritlægge Ladegårdså, som over 20.000 mennesker i hovedstaden har skrevet under på, at man gerne vil have fritlagt. Se, der er ingen tvivl om, at det med at rive Bispeengbuen ned, det kræver en investering i milliardklassen. Men hvis vi ikke havde turde drømme stort og bygge dyrt i fortiden, så havde vi jo i dag ikke kunne nyde Frederiksberg Have, Zoologisk Have eller Kube, hvor børnene leger i dag. Stem på mig til kommunalvalget, hvis du ligesom jeg mener, at kommunalpolitik bør handle om lidt større visioner, end bare, hvor det næste vejbom skal ligge. Lad os sammen bygge fremtidens grønne by.